Yes, yes. En fantastisk tiger kjole fra Move her. Mens ærmer her er sådan halvgennemsigtige, så er der fastsyet underkjole, der går til knæene herinde under sort. Helt blød bomuld og stræk i, og så er der ellers godt med stræk i messen her ud over. Skøn farve sådan, og så med de her ja, sorte tiger-mønster på. Jeg er i størrelse small, og jeg synes, den passer perfekt. Det er jo en stram sag, men det er også godt nogle gange. Elsker bare de her lange ærmer. Den er fantastisk blød at have på, og som sagt godt med stræk i, så ja, den er bare mega, mega lækker. Nu har jeg lige taget et par store støvler på, så fordi at, så styler man den jo lige sådan lidt ned. Og man kan jo også hoppe på i et par stiletter. Så er den jo sådan meget festlig. Men i hvert fald bare totalt perfekt.